ryger ud. Nu går det stærkt. Niklas! For helvede! Det er kanon, hvis du tager den hele vejen med ball. Ja. Find nogle svære nogen, hvor han skal ud i nogle mus. Ja, derude. Det er ikke ud. Det er ikke ud. Kom så. Hvorfor gør jeg det hver gang? Jeg ved, Hvor spændstig han er. Ja, han er mega spændstig. Han er ikke så god. God balls. Thank you. Nice balls. Jeg synes, Andreas, han skal blive ved med at have Yeah!